hedder Asger Iversen, bor på Ikastegnen, driver 2 ejendomme på tilsammen 250 hektar med udelukkende vinterbyg og vårbyg til egen forbrug. Jeg var ude at købe en New Holland CX 6080 med en ekstra capacity 24 fods skærbord. Vi har kunnet høste omkring 2,5 til 3 hektar i timen under de forhold, som vi har haft her i 2012. Jeg har lagt på en kapacitet på omkring 15 til 17 tons i timen. Når jeg ser maskinen, så føler jeg, at jeg ser en ny, moderne maskine, som der er gjort lidt ud af i mange af de små detaljer, og man føler sig godt tilpas, når man sætter sig ind i den. Der er nem adgang til daglig service. Du har 7-8 smørsteder på selve maskinen. Nogle få små dæksler, som skal afmonteres for at komme til og efterse rem og fjeder og hvad der ellers skal strammes og holdes øje med. AdBluen, som skal på den her maskine, det er lavet nemt at komme op og hælde på. Jamen, det er jo nok vejen frem med forurening og de ting, vi skal overholde, så det gælder jo også inden for landbrug. I henhold til skærbordet synes jeg, at jeg er blevet positivt overrasket. Forautomatikken virker rigtig godt. Den gør den nem og enkel at styre. Du kan nemt vende rundt med en 24 fods skærbord og køre op i det skår, som du skal have bagefter. Med hensyn til justering af selve taskværket, har jeg både multistress og optistress, som jeg kan justere, hvor hård jeg er ved min halm, samtidig med, at jeg kan få en god færdigvare. Og det er nok noget af det, som vi sætter pris på. Under aftømning af korntanken, der må jeg nok sige, at den her maskine har imponeret mig. Den giver vist godt 100 liter i sekundet. Så for at tømme tanken eller fylde en vogn, det tager ikke lang tid på den her. Motoren føles til at have en god ydelse i forhold til den størrelse maskinen, den er puttet i. Blæsekapaciteten på majtaskerne synes jeg er fuldt ud tilfredsstillende. Den kan levere en god luftmængde og få de lette materialer blæst bagud. Kabinen på den her majtasker føler man sig virkelig velkommen i, når man kommer ind i den. Du sidder godt, der er et meget lavt støjniveau. Ergonomisk er den også god indrettet. Udseendet er rigtig godt, og der er god rummelighed. Der er plads til en passager ved siden af. Og den befinder jeg mig godt i. En Teleview 3-monitoren, som er en farve-touchskærm. Lille, behagelig skærm, nem at se på og nem at finde rundt i. Det kræver lidt tilvænning at finde rundt i den til at starte med, men når man først har lært den at kende, er den behagelig at arbejde med. Når man kører i selve ærerne hernede i maskinen, så har du ikke meget at se til som sådan. Den er dejligt afslappende at køre i. Der er masser af forud indstillede ting, som du kan vælge ved en enkelt tryk på en knap, og du har cruise control, og du har forærteknikken og sådan noget. Det virker rigtig godt. På maskinen kunne der måske nogle enkelte ting, der kunne være bedre, men det er mest med skærme og sådan noget, hvor pasningsgraden måske er en lille smule stram hister her. Det kan godt være lidt besværligt at sætte på igen, men ellers synes jeg, at maskinen lever op til det, den skal. Hvis jeg skal nævne 3 ting ved den her maskine, som virker dejligt, så er det kabinen, det er højrehåndspanelet over, betjeningen af den, ergonomien, og så den måde, som man monterer skærbordet let og nemt fra en side af.